World Trade Organization, WTO. Hvem er WTO? WTO er stort set hele verden i kraft af dens 150 medlemmer. World Trade Organization er en mellemstatslig organisation, hvilket vil sige, at de ikke kan gå ind og lovgive i de enkelte lande, men de kan komme med deres råd og tilnærmelser, hvorpå landene så helst skal rette sig ind efter. World Trade Organization blev stiftet officielt i 1995 i Genève, men allerede i 1947 der blev GATT stiftet med de første tanker om global frihandel for at undgå en ny global verdenskrig. Der er visse regler for frihandel i WTO. En af dem det er mest begunstigelsesprincippet, hvilket går ud på, at hvis land nummer 1 indfører sanktioner over for land nummer 2, så skal land nummer 1 også indføre de samme sanktioner over for alle andre lande i WTO for at få fair handel. Men hvis nu land 1 kun indfører sanktionerne mod land 2, så kan landet komme for tvistbilæggelsesorganet, hvilket ikke har reel magt, men kan komme med en lang næse til dem, til land 1, så de kan forstå, hvad de har gjort, og de bedes derfor om at rette sig ind. Hvorfor eksisterer WTO? Lige siden 2. verdenskrigs afslutning har der været et ønske om ikke at komme i krig med hinanden igen, så derfor så har man fra international side ønsket at have en frihandelsområde, hvor man derfor ikke kan så let komme i krig med hinanden igen. Så ved at skabe en friere verdenshandel og gøre det lettere at handle med hinanden, så har man opnået større fred, og den globale verdensøkonomi den har været forbedret lige siden. Den her organisation den eksisterer for at bekæmpe handelshindringer, som står i vejen for den her globale handel, som man i høj grad ønsker. Og så også nogle aktiviteter, som der har foregået inden for WTO igennem årene. Og WTO startede med at have møder en gang hver 5-6 år, sådan cirka, rundt omkring i Europa. Men i 1973, der tog man så til Tokyo for at holde det her møde. Og med hjem fra Tokyo, der havde man en handelsaftale, hvor man havde aftalt at nedbringe tolden verden over med $300 milliarder, hvilket var mange penge i 1973. Og for at tage noget mere nutidigt, så har Filippinerne i 2011, der havde de valgt at lægge told på udenlandske alkohol. Og det var især USA meget imod, så de klagede til WTO. Og WTO de tog sagen op, og de fandt ud af, at USA havde ret, og at Filippinerne ikke havde ret til at lægge told på udenlandsk alkohol, hvorved de så favoritiserede deres eget marked. Verdensøkonomien og WTO. WTO er kun en positiv ting for verdensøkonomien. Ved at der er ingen begrænsninger er på verdensmarkedet inden for handel, så er det meget lettere for landene at tale sammen, og det er meget lettere for landene at handle med hinanden. Så derved så er det gavnligt for begge parter i en sådan handel. Og i og med at man kan få varerne billigere, så kan man også sælge dem billigere, og forbrugerne de kan købe dem billigere, og det gør at de skaber en efterspørgsel, som så gør at virksomheden de skal producere mere, og derved så efterspørger de arbejdskraft ude i de respektive lande, og det medfører så at vi kommer ind i en positiv cirkel, og at verdenshandlen kun er til gavn for os alle. Men alt er ikke fryd og gammen i WTO. Jeg har fundet på nogle kritikpunkter her, som jeg har tænkt mig at fortælle lidt om. For det første så er WTO baseret på en meget liberal tankegang. Og det har nok noget at gøre med udfaldet af 2. verdenskrig, at det var liberalismen, der sejrede.
sammen med kommunismen, men kommunismen den viste sig ikke at kunne holde vand, og derved så blev liberalismen den førende ideologi i verden. WTO de har det med at tilgodese multinationale koncerner, og så har de fattige lande, U-landene, de har næsten ingen magt og indflydelse i modsætning til I-landene. Og I-landene, de sidder på det meste af magten i dag, og U-landene, de vil jo gerne have mere magt, men det er bare meget svært for dem at opnå det, fordi at det er ikke bare det at have et stort BNP, det er også det med at have ekspertise i international handel. Og det har U-landene ikke kontra deres størrelse og kontra deres fattigdom, der gør, at de ikke har det samme produktionsapparat som større lande. Og miljøhensyn og ressourcespild. Når der nu ingen told og handelshindringer er på verdensmarkedet, så medfører det jo automatisk, at man kan transportere billigere, og derved har man tendens til at vil have flere produkter og flere varer, som så også skal transporteres. Og det gør så, at der skal transporteres mere, og der skal produceres mere, hvilket vil skabe et stort CO2-udslip blandt andet, fordi du skal selvfølgelig producere mere, og så udleder du mere, samtidig med, at der også skal der skal flere ressourcer i form af brændstof til at transportere disse på tværs af Atlanterne. Og ressourcespil, det kommer i form af emballagen, som der jo er decideret spild i produktet, som der nok desværre kommer mere af nu, hvor man køber mere. Og så har jeg taget udgangspunkt i en lille case, EU og banankrigen. Og den sag, den gik egentlig ud på, at EU, de favoritiserede de tidligere europæiske kolonier, når de skulle handle deres bananer. Og det var de andre karibiske lande, såsom Costa Rica og så videre, det var de ikke tilfredse med. Så de klagede til til WTO's domstol, men de fik selvfølgelig også ret, Costa Rica, i deres klage, men EU, de blev ved med at købe deres bananer hos de tidligere europæiske republikker i Karibien og så videre. Men det er der, man kan fremstille den kritik, at domstolen i WTO, den har en lille reel magt, i det der ikke kommer de store sanktioner over for en organisation som EU. Og det er jo netop problematikken i det, fordi at EU er en så stor organisation, som den er, så derved så er det jo meget svært for de små østater over i Karibien at lave et modsvar til EU. Men de har i hvert fald forsøgt på det. Jeg har skrevet et ord op på mit fjernsyn en gang der, og det er troværdighed. Og det er jo det, som der er vigtigt for WTO, fordi at det er jo de værdier og den grundværdi, som organisationen bygger på. Og uden dem, så vil man ikke nå langt. Fordi vi kan jo igen vende tilbage til eksemplet med banankrigen mellem EU og de karibiske lande, at det er jo egentlig åndssvagt, at der skal være en sådan krig, fordi det burde der jo ikke være, i det at EU allerede første gang, at de kommer i mindretal i tvistbelæggelsesorganet, så burde de jo med det samme ændre det og sørge for at give Costa Rica og alle de andre lande, der stod udenfor de tidligere kolonilande, lige forhold for at skabe den her fair handel, som der hele tiden har været tænkt på. Så derfor så er troværdighed, det er vejen frem, og det er den måde, man kan stole på hinanden på, og det er den måde, man bør kunne stole på hinanden på. Ligesom man bør kunne stole på, at man ikke går ind og sletter fravær i en klasse. IMF, Institut for Matematiske Fag. Nej, for sjov. IMF, det står for den internationale valutafond, som har hovedkvarter i Washington DC. Stort set hele verden deltager i IMF, i det at 186 lande er repræsenteret i organisationen.
Bestyrelsen består af 24 medlemmer, hvor de største økonomier de har en fast plads, men derudover så har lande inden for samme geografiske område. I vores tilfælde for Danmark er det Norden sammen med Baltikum. Der har vi så en repræsentant inden for den gruppe. Og det IMF de laver, det er at de långiver penge til lande i økonomisk ustabilitet, som for eksempel Grækenland, som har været igennem en økonomisk krise og stadig er det, hvor de så har kunnet låne penge af den internationale valutafond. Og her i den internationale valutafond, der har man magt efter hvor mange penge man poster i IMF, hvorved USA er den største med omkring 17%. Hvorfor eksisterer IMF? Det gør de blandt andet for at overvåge det internationale monetære pengesystem. De eksisterer også for at skabe økonomisk stabilitet, blandt andet for eksempel at skabe valutakurser, som er meget stabile, som man kan regne med. Og det var, for lige at tage et historisk perspektiv, noget som USA har svært ved at leve op til, da de i starten af 70'erne gik fra guldet, så at sige, så man ikke bare kunne komme ind fra gaden og veksle sine dollars til guld, som jo var et metal, som man kunne sætte sine penge i, da guld var meget stabilt og ikke svinget i pris. Og så er deres job IMF, det er at rådgive noget som regeringer og centralbanker. Og så er den sidste, det er og selvfølgelig en af de vigtigste, det er at yde lån til lande, som beder om det, og som har dårlig økonomi, og som derfor skal have en hjælpende hånd til at komme på fod igen. Men det er mod krav, som jeg også har skrevet, og det kan blandt andet være sådan noget som, at de skal devaluere deres valuta, og de skal nedskære deres offentlige sektor. IMF og verdensøkonomien. IMF er selvfølgelig ekstremt vigtig for verdensøkonomien, da det er dem, der sikrer økonomisk stabilitet på verdensmarkedet. Og det gør det jo i form af de her lån, som de yder. Og i de senere år her, der har Grækenland jo været det store skrækeksempel, hvor det er lige ved at vælte euroen. Men i de senere år, der har der også været lande i Sydeuropa, Spanien, Portugal, Italien osv., hvor arbejdsløsheden lige for tiden er kæmpestor. IMF de er med til at skabe global vækst igennem de her lån, som de yder, og ved at få lande på fod igen. Og det gør jo netop, at verden igen bliver et frihandelsområde i den forstand, at når alle lande de har en nogenlunde god økonomi, så kan de handle med hinanden, og dermed så kan de sammen opnå en gevinst. Uden IMF, så ville det have været en katastrofe for os, hvis Grækenland var gået konkurs. Og det er lige før, at det ville kunne sammenlignes med Wall Street-krakket i USA i 1929, hvor det fuldstændig smadrede den amerikanske økonomi. Og det ville nok også have gjort det, i hvert fald i Europa, men også i store dele af verden, hvis Grækenland var gået konkurs. Og faktisk så har IMF så meget magt, at de fik tilskrevet endnu mere magt af G20 i 2009, som så gør, at de den dag i dag kan tage endnu større beslutninger og yde endnu større lån for mindre sikkerhed, i og med at de nu er en større organisation og har endnu mere magt. Kritik af IMF. En del af kritikken af IMF, den går på, at de er gået Verdensbanken i bedene. Så at sige, at de har lånt penge til, i stedet for penge til økonomisk trængte lande, så har de lånt penge til økonomiske trængte projekter, så som investering i infrastrukturen i andre lande. U-landene, de har meget lidt magt i den her organisation, og det har de jo i og med, at det hedder den internationale valutafond,
og jo mere valuta du kan pumpe i valutafonden, jo mere magt får du. Og siden ulandene ikke har særlig meget valuta at gøre med, så sidder de på næsten ingen magt i den her organisation. Og ved at der ingen er til at tale, næsten ingen er til at tale deres sag, så bliver ulandene, de bliver meget let oversete. Og derved så får de ikke gavn af netop investeringer i vejnet og offentlig transport og så videre, som man ser i mange andre velhavende i-lande. De er også blevet kritiseret for at være for liberale, altså tro fuldstændig blindt på den fri konkurrence over alt andet. Men man er blevet klogere, og i finanskrisen, der har man faktisk gået så langt, som i stedet for bare at tro, og bare lukke øjnene, og bare kaste sig ud i det, og tro på det liberale, så kan man nu med finanskrisen, som jo ikke helt overstået endnu, kan man ikke vide i hvert fald, der har IMF været ude og anbefale og virksomheder og banker osv. at føre lempelig og finanspolitik. Og heroppe, der har jeg valgt at skrive nogle af de ting, der er vigtige for IMF ned. Forebyggelse af kriser, det er noget, som IMF de er blevet rigtig gode til. I stedet for bare at komme, når krisen først er brudt ud, og så poste økonomisk kapital i lande, hvor arbejdsløsheden allerede er stigende, det er ikke en god ting. Så derfor så er det godt, at de er blevet bedre til at forebygge krisen og komme det i forkøbet ved at lave offentlige investeringer osv. De råder til åbenhed fra regeringer og andres side, således at de offentliggør deres budgetter og derved skaber en større gennemsigtighed på verdens frihandelsmarked. Og de sørger for en lav rente til låntagere, i det at det ikke skal være en byrde eller en belastning for landene at komme til at låne de her penge, fordi de har det jo allerede trængt i forvejen. Eksempelvis Grækenland, de havde jo virkelig stor gæld i forvejen, og som de så skal låne penge til overhovedet at kunne opretholde en normal levestandard i Grækenland. Så derfor så er det godt, at de kan tilbyde en lav rente, fordi det er det befolkningen de kan lide, så de kommer i hvert fald ikke ud af den her aftale med en negativ følelse, og det er noget af det vigtige. Og så IMF, de gør også noget for fattigdommen i verden, ved netop at give penge og kapital til netop nogle af de her fattige lande, der gør, at de så kan lave, de kan for eksempel bruge brønden, og de kan investere deres penge, og på den måde, så kan de komme ud af fattigdom. Verdensbanken. Verdensbanken, den blev dannet i 1944 under 2. verdenskrig, og i 2. verdenskrig på tidspunktet 1944, der kunne man godt se, hvor krigen den lakkede henad. Og man kunne godt se, og man kunne godt se, at hele Europa og hele verden stort set var under en stor økonomisk krise på daværende tidspunkt, og at verden skulle bygges op igen. Så oprindeligt så var formålet at bygge verden op efter 2. verdenskrig, og det gjorde man så ved at de her 186 lande, de postede deres penge i Verdensbanken som et form for indskud, og for det her indskud, som man så stillede Verdensbanken som sikkerhed, der kunne man så få modydelser ved eksempelvis at låne penge af Verdensbanken. Og den dag i dag, der støtter de udviklingsprojekter rundt omkring i hele verden. Det kunne være offentlige investeringer, såsom lægehjælp og vejnet osv. Men hvis du låner pengene af Verdensbanken, så har det også nogle konsekvenser. Så kræver de også, at du går ind og devaluerer, og du går ind og skærer i din offentlige sektor. Men egentlig så fungerer Verdensbanken
Den fungerer som en helt almindelig bank, ligesom din og min bank, som vi har til daglig. Verdensbanken går også ud og låner penge på, det er så et andet marked, men et marked med en masse kapital, hvor de får deres penge, og de så kan låne videre ud til landene. Verdensøkonomien og Verdensbanken. Det hedder jo ikke Verdensbanken for sjov. Det er jo en meget stor bank, Verdensbanken, som selvfølgelig har en meget stor del af verdensøkonomien. Det er jo det, de står for. De er jo med til at skabe økonomisk udvikling og opsving i lavere stående lande. Og det er jo kun positivt set fra vores synspunkt. Fordi jo flere lande vi kan handle med, jo højere og bedre konkurrence bliver der. Og det medfører jo, at ineffektive virksomheder, de bliver nødt til at dreje nøglen om, fordi de ikke kan følge med den konkurrence, der gør. Fordi der er andre virksomheder, der kan tilbyde det samme produkt, eller et endnu bedre produkt, til en billigere penge. Og det er jo det, vi som forbrugere, vi ønsker. Så derfor så er Verdensbanken rigtig godt for verdensøkonomien. Også i den betydning, at Verdensbanken, de yder decideret lån til og poster også penge i infrastrukturprojekter rundt omkring i hele verden, som gør, at hele verden skulle gerne have glæde og gavn af det her. Kritik af Verdensbanken. Ligesom at i mit dias om kritik af IMF, så går Verdensbanken IMF i bedene, i det at Verdensbanken de også leverer penge og økonomiske lån til nationer, decideret, der er økonomisk trængte, i forhold til projekter, som jo er deres kerneområde, som er det, de papiret kun låner ud til. Men og så har der været en del sager om lån til meget tvivlsomme låntagere, og der har jeg taget 2 eksempler med. Den ene, det var en hydroelektrisk dæmning, som blev bygget i Guatemala med støtte fra Verdensbanken, og netop det, at de støtter den dæmning, det er jo ikke i og for sig noget galt i det, men der, hvor der var noget galt, det var, at landet var lige blevet overtaget af militæret ved et statskup, og derved, så siger man jo egentlig med det her lån, at man ligesom anerkender den her nation, og anerkender det her militærkup, hvilket man jo på det kraftigste burde fordømme. Og sådan set ligeledes, så har der været en lignende situation i Honduras, hvor militæret lige havde taget magten, og hvor at Verdensbanken de vælger at give et lån til et palmeolieprojekt, og hvor man jo igen med det her lån nærmest fortæller omverdenen, at man anerkender statskuppet, hvilket er noget af det dummeste, man overhovedet kan gøre, og det tror jeg også, at Verdensbanken de har fortrudt kraftigt bagefter. Vigtigt for Verdensbanken. En af de ting, der er meget vigtige for Verdensbanken, det er, at de har meget nøje kontrol med deres økonomiske data. Og det gør jo, at de fra gang til gang og fra dag til dag, fra hver gang de får udført en rapport, så kan de følge med i den økonomiske udvikling. Og tilgængeligheden er samme, altså af den økonomiske data. Det gør, at alle har adgang til de her resultater, og har lov til at se dem, og de har sågar Verdensbanken vundet en pris for deres åbenhed. Og publiceringen de bliver jo også stort set offentliggjort det sekund, hvor de er blevet færdigbehandlet. Ja, og det gør jo, at alle har mulighed for at følge med, og at vi lever i en åben verden, og det skal vi blive ved med, og det skal Verdensbanken også blive med ved, fordi at det er der i hvert fald mange interessenter i Verdensbanken, der har stor glæde og gavn af, at de har den her åbenhed. G20. Hvem er det?
Jamen, det er G20, det blev stiftet i 1999 af canadieren Paul Martin. Han bliver så senere finansminister i Canada. Men der skulle alligevel gå 9 år før det første møde fandt sted i 2008, hvor at statslederne de begyndte at deltage. Rundt omkring, der fra hele verden, hvor de førende økonomier, de 20 væsentligste økonomier, 19 lande plus EU, der deltager finansminister og centralbanker og repræsentanter fra samme. Og som sagt, det er de 20 største økonomier i verden, som tilsammen står for 80% af verdens BNP. Og det vil altså sige, at de sidste 180 lande, de står for ca. 20% af verdens BNP. Så der er en markant forskel. Og der kan de største lande lige fremhæve, det er USA, og det er Japan, og det er Frankrig, Storbritannien og Tyskland. Og hvorfor eksisterer G20 så egentlig? Jo, altså G20 eksisterer for at fremme international økonomi. Og det gør G20-landene jo ved, at de undersøger og gennemgår og diskuterer politiske tiltag for at finde ud af, om det er noget, der gavner den internationale økonomi. Og hvis det er det, så er det selvfølgelig noget, de prøver at gennemføre. Fordi de har jo den her store magt, som de har i kraft med, at de lande og de personligheder, der er med til de her G20-møder, de har så meget magt i deres hjemland, at det er noget, de let kan rulle igennem. I 2009, der bliver G8, som var de 8 største økonomier i verden, det bliver så til G20, for ligesom at få andre verdensdele med, hvorhen det før var meget centreret omkring de rige asiatiske lande og europæiske lande og USA, så er det nu også blevet udvidet således, at Afrika har en repræsentant, og Oceanien har en repræsentant, og Sydamerika har en repræsentant. Og tendenser, det er også noget, der er med til at lave eksistensgrundlaget for G20. Tendenser, det er jo, altså, man ser jo hele tiden tendenser i verdensøkonomien. Altså en tendens, det er jo hvilken retning noget det peger. Og det sidder der jo analytikere og kigger på hver eneste dag og får deres daglige løn for det. Så det er selvfølgelig en vigtighed i forhold til G20. Og så løser man et problem sammen på demokratisk vis, og det gør man så en gang om året, hvor de mødes, de her centralbanker og topledere og statsminister, finansminister osv. Og ja, i år, der 2014, der skal det for eksempelvis afholdes i Australien. G20 og verdensøkonomi. Som det første punkt har jeg valgt at sætte BNP på, og det har jeg, fordi jeg mener, at G20 har en stor del at sige i forhold til verdensøkonomien. Fordi G20, som jo er de 20 største økonomier i verden, tilsammen udgør 80-90% af verdens BNP. Og det vil sige, at resten af verden, som er 180 lande eller deromkring, udgør de sidste 10-15% af BNP'et. Så alene de lande her i G20, som udgør så en lille del af verdens lande, set på nummermæssighed, så har BNP'et og G20-landene en stor del at sige i forhold til verdensøkonomien. Og hvis du så ser på os i Danmark, hvordan forholder det sig så? Altså, godt nok så er Danmark jo repræsenteret i form af de her EU repræsentanter, der er til de her G20-møder. Men ellers så Danmark, så følger vi bare efter de strømninger, der kommer fra de her G20-møder jo. Og G20-møderne, det er efterhånden, det er blevet det førende forum inden for global økonomisk samarbejde. Og det har det været lige siden, at det hed G8, som det ikke hedder længere, og det er det i dag, og det tror jeg også, det vil være i lang tid fremover.
kritik af G20. En del af den kritik, der har været på G20, det er, at det er en selvbestaltet gruppe. Og det vil egentlig sige, at de medlemmer, der er de lande, der er repræsenteret i G20, de har ikke valgt, de er ikke blevet valgt på demokratisk vis. De har valgt sig selv, så at sige. Og det er jo allerede det første tegn på et udemokratisk proces, hvilket jo er demokrati, det som vores moderne samfund bygger på. U-landene, de udgør en meget stor del, en meget stor geografisk område, og af de her u-lande, der er der ingen, der er repræsenteret i G20. Godt nok er Sydafrika det eneste afrikanske land, der er repræsenteret, men de er et af de rigeste lande i Afrika og har stor indtægt på minedrift osv. Og så FN, de er ved at blive kørt ud på et sidespor, fordi at FN i modsætning til G20, de bygger netop på demokratiske beslutningsprocesser og på demokratiske valg. Og så har G20 også en del mangler. En del af de mangler, det er, at de har ingen faste regler, de har ingen faste procedurer, de har ingen faste formænd, og de beslutninger, de tager, de skal være enstemmige. Og hvor let er det lige at få en beslutning enstemmig, når man har at gøre med 20 vidt forskellige lande med potentielt 20 forskellige ideologier. Det er meget svært, kan jeg fortælle. Og det er en del af den kritik, der har været på G20. Vigtigt for G20. Vigtigt det er, at hele verden bliver hørt. I stedet for, at det bare er de 20 lande, som deltager i G20-samarbejdet, så burde det være hele verden, der burde være repræsenteret. Fordi at hvis hele verden var det, så kunne man få det samlede overblik over verdensøkonomien, som beslutningerne i G20 påvirker. Fordi at det kan godt være, at G20 det kun er landene, der er med i G20, men beslutningerne, som de tager i G20, de kommer til at påvirke hele verden, fordi at de økonomier og de lande, der tager de beslutninger i G20, de er så store, at det vil smitte af fuldstændig automatisk på alle andre nationer. Og fokus på andet end økonomi, der har jeg især lagt mærke til, at miljø og klima, det er nogle af de bullet points, som G20 de fremhæver.